200 udsagnsord dansk-arabisk dag 16. At forbedre. At tahassanu. Jeg forbedrer. At forberede. Ujahisu. Jeg forbereder. At foretrække. Ufaddilu. Jeg foretrækker. At forlade. Atruku. Jeg forlader. At forstyrre. Usaiju. Jeg forstyrrer. At forstå. Afhamu. Jeg forstår. Jeg forstår. At fortsætte. Astamirru. Jeg fortsætter. Jeg fortsætter. At fortælle. Ukhbiru. Jeg fortæller. Jeg fortæller. At forvente. At tawakkau. Jeg forventer. Jeg forventer. At frygte. Akhafu. Jeg frygter. Jeg frygter. At følge. At bag. Jeg følger. Jeg følger. At få. Ahsulu. Jeg får. Jeg får. At gifte sig. At tazawwaju. Jeg gifter mig. Jeg gifter mig. At give. U'ti. Jeg giver. Jeg giver. At glemme. Ansa. Jeg glemmer. Jeg glemmer. At grine. At haku. Jeg griner. Jeg griner. At græde. Abki. Jeg græder. Jeg græder. At gætte. Uhamminu. Jeg gætter. Jeg gætter. At gøre rent. Unazivu. Jeg gør rent. Jeg gør rent. At gå. Athabu. Jeg går. Jeg går. At gå ind. At hulu. Jeg går ind. Jeg går ind. At gå ud. Akhruju. Jeg går ud. Jeg går ud. At hade. Akrahu. Jeg hader. Jeg hader. At have. Ladeja. Jeg har.
Jeg har at have brug for. Achtaju. Jeg har brug for. Jeg har brug for at hjælpe. At hjælpe. Usaidu. Jeg hjælper. Jeg hjælper. Jeg hjælper. At holde. At holde. Amsiku. Jeg holder. Jeg holder. Jeg holder. At hoste. At hoste. As olu. Jeg hoster. Jeg hoster. Jeg hoster. At huske. At huske. At tadakkaru. Jeg husker. Jeg husker. Jeg husker. At høre. At høre. Asma'u. Jeg hører. Jeg hører. Jeg hører. At håbe. At håbe. Amulu. Jeg håber. Jeg håber. Jeg håber. Jeg håber. At informere. At informere. Ba'limu. Jeg informere. Jeg informere. Jeg informere. Jeg informere. At indsamle. At indsamle. At smage. Jeg indsamler. Jeg indsamler. Jeg indsamler. Jeg indsamler. At invitere. At invitere. At ro. Jeg inviterer. Jeg inviterer. Jeg inviterer. Jeg inviterer. At kende. At kende. Arifu.
Jeg kender. Jeg kender. Jeg kender. Jeg kender.